Hej alle sammen, velkommen til den her video. Vi spiller Guess the Emoji. Vi skal gætte emojier for at komme igennem nogle porte. Åh, yeah. Hvad er det? Et lokum og en avis. En lokumsavis. Toilet paper. Toiletpapir. Ej, det må gå ret. Der er noget med en djævel herovre, Sofia. Det er cookie. Cookie monster. Ja, jeg tror også, det er cookie monster. Sådan. Det er noget med red. Nu ved jeg det. Red. Og det er en tyr, det der. Så det er en Red Bull. Er det Dracula, det der? Dracula. Nej, det var det så ikke. Det er Batman. Batman. Fire eller burn. Hot. Hotmail. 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 Ja. Du kan som altid finde dit helt eget Sanneville Family Merch samt links til videohilsner. Her finder du også den hemmelige rabatkode til gratis fragt. Hvis du er ny på kanalen, så håber vi også, du vil abonnere. Det er gratis og hjælper os rigtig meget. Yes. Så er det ikke allerede på den. Jo, det her det er et eksempel. Der står en sol-emoji og en brille-emoji. Det er solbriller, ikke? Sunglasses. Og hvad skal vi skrive det her? Sunglasses. Åh ja, du er hurtig, hva'? Sådan. Yeah! Vi fik åbnet på den her. Den er nem, hva'? Den er nem, når den har skrevet det her. Det er nemlig Burger King. Burger King. Nu har den ikke skrevet. Nu har den ikke skrevet det. Det var heldigt. En baby, der græder. En baby, der græder? To baby. Ja, cry baby. Ja, det var rigtigt. Cry baby. Hvad er det? Jeg ved det godt. Jeg ved godt. Det er noget, der hedder cornbread. C-O-R-N-B-R-E-A-D. Ja, det var også rigtigt, Sofia. Det er jo en ko med en k-klokke. En k-klokke. Det er en k-klokke. Moo. Det hedder? Cow. Ja, og så B-E-L-L. Yes, en god klokke. Det var rigtigt, Sofia. Citronkage. Nej, citronmåne. Nej. Jeg tror ikke, det er... Lemon cake. Lemon cake. Lemon, det er jo en citron, og cake, det er jo en kage, det her, ikke? Så... Jo, den er god nok, du. Ja. Yeah. Det her, det er en... Det er noget med strandhus. Jeg tror, det er beach house. Beach house. Jo, den er god nok. Okay, det her, det er... Hvad er det her? Verdenspokal, eller hvad hedder det? World Cup. Tror du ikke det? Prøv. Altså verdensmesterskaberne. World Cup. World Cup. Sådan der. Ja. Var det rigtigt? Fedt, mand. Det er en brandmand. Fedt. Det er en brandmand. Du har ret. Det tror jeg så også, det er. Fire. Men er der noget, der hedder en fireman? Det er der åbenbart. Den snupper vi. Det her, det er... Og Sofia, hvis vi har svært ved det, så kan vi få et hint herovre, kan jeg se. Det er... Ja, hvad er det, hva? Money. Det er noget med tid. Det er noget med en tidsbombe, ikke? Jeg fik et hint. Time bomb. Time bomb. Yeah! Det var der. God! Det er... Hvad er det? Et lokum og en avis. En lokumsavis. Det er jo, når man sidder ned på toilettet, så kigger man på sin avis imens. Toilet... Toilet paper. Toiletpapir. Toilet paper. Ej, den var god. Hvad er toilet paper? Nå, du kan se her, hvor mange bogstaver der er. Den var god nok. Spider-Man. Du har ret. Det er Spider-Man herom. Spider-Man. Perfekt, ikke. Perfekt. Og hvad er det, det her? Det er en amerikansk fodbold i hvert fald. Det må det være. Så det er jo... Det er American... American for fladet, og så football. Så. Så er du stadig forkert. Hvad er det? Low battery. Det var god nok, Sofia. Det er et skib med et sejl. Og et flagskib. Flag og ship. Ja. Det her, det er... Hvad er det? Riskage. Det der riskage. Riskage, ja. Rice cake. Bum, den er god nok, Sofia. Jeg ved godt, hvad den næste er, Sofia. Det ved jeg ikke. McDonald's. Det er... McD. Det er pomfritter, ikke? Men de kalder dem for french fries. French fries. Så er der der. Franske fritter. Den er god nok. Det er en vandpistol. En vandpistol? Nej, ildpistol. Hvad? Hvad er det? Er det ikke sådan det der brandmand bruger til at slukke? Jo, men hvad kan... Noget? Det er noget med en pistol, ikke? Pistol. Fire. Vand mod ild. Nej, sprøjt den mod vandet, og så det er ikke okay. Nej, Sofia, hvad er det? Det er en vandpistol, er det ikke det? Fire.
Gun... Nå, gunfire selvfølgelig. Gunfire. Sådan der. En pistol og ild, ikke? Ja, det var rigtigt. Åh, den var lidt svær, den der, hva'? Nu kommer de svære. Love book. Book. Kærlighedsbøger. Kærlighedshistorie. A book. Kærlighedshistorie. Bøger. Kærlighedsbøger. Nå, book lover. Ja, altså. En, der elsker bøger. Book. Prøv, du gør om det. Lover. Den er god nok. Sofia, ja, vi er 10% igennem. Hold da op. Der er et hint her. Nej, det er regnstøvler. Åh, ja. Ja. Altså, det behøver du ikke bruge. Det er et hint på. Nej. Rain boot. Regnstøvle. Hvad siger du så? En kat, der jagter en fisk. Okay. En kat, der jagter en fisk. Ah, det er et udtryk for nogen, der prøver at snyde nogen. Det er catfish. Hvad er det? Åh, oh, det ved jeg æblekage. Godt. Æblekage. Æblekage, ja, du har ret. Jeg troede sådan, det var en tomat. Ja, en tomatkage. Det er sådan, tomatkage, ja. Apple cake. Æblekage. Mm. Nej, hvorfor siger den det forkert? Nå, det er nok apple pie, fordi det er tre bogstaver. Apple pie, der var den. Det er en brandbil. Ja, det har du ret i. Fire truck. Tror du ikke det? Fire truck. Oh. Okay, hvordan står det? Ja, okay, det var lidt forkert. Sådan her. Det var god nok, Sofia. Det var spørgsmål nummer 23. Det her, det er en næsering. Ja, næsering. Nose ring. Næsering. Det er en dørlåser. Dør. Door. Ja, door lock. Dørlås. Door. Lock. Okay. Nå, hvad er det? Det er en vred fugl. En meget vred fugl. Åh, kender du et spil, der hedder noget med sure fugle? Du knider op af min stol, så det lød som, du bor. Jo, de hedder Angry... Nå, Angry Birds. Birds, men der er kun én, så det er Angry Birds. Angry Birds. Uha, der er noget med en djævel herovre, Sofia. Hvad er det? Hmm. Er det Cookie? Åh, det tror jeg... Cookie Monster. Ja, jeg tror også, det er Cookie Monster. Det har faktisk ikke kostyme. Cookie Monster. Sådan, Sofia. Altså, det er en... Hvad er det? Jordbærko. Åh, oh, en rød ko. Strawberry cow. Eller hvad? Ja, fordi for der er fire bogstaver her, så det er ikke en cow. Så det er noget med red. Åh, oh, nu ved jeg det. Red. Og det er en tyr, det der. Så det er en Red Bull. Nå, no, Red Bull. Ja, Red Bull. Næste, oh, det er... Det er noget med... Firkløver. Tommel op. Tomfingeren op. Og firkløver. Der er et hint herover. Det kan vi godt bruge lige nu, for jeg synes, den er lidt svær, den der. Jeg har ikke noget. Et C, Sofia. Hvad kan det være? Like? Måske like? Like? Hvad er det der for en? Jeg kan godt lide like. Fjerklæver. Nå, lock. Like. Like lock. Skal vi se, om det er rigtigt? Like lock. Nej, det var ikke. Det vil også undre mig. Jeg har aldrig hørt det ord før. Like lock. Det er nok noget med lock. Nice lock. Lad os lige prøve det. Good luck. Åh, ja, selvfølgelig. Good luck. Ej, var du god, Sofia. Ja, sådan, mand. Good luck. Selvfølgelig. Var du god, Sofia? Det var dig. Den der, der står og stiger på hans kos numse, det må man ikke. Nej, man må ikke stiger. Man må ikke stiger på tyrens numse. Det er noget med bull og bulls eye. Bulls eye. Ja, bulls eye. Og det er jo midten på dartskiven jo. Det er en regnbog. Nej, du skal læse den anden vej, ikke? Det er noget med en bog og en orm. En bogorm. Nå ja, okay. Bogorm. Nemlig book og worm. Det kører da rigtig godt for os, Sofia. Det er en ismand. Eller snemand. Tror du, det er en snemand? Ja. Oh ja. Det er en af delene. Snemand, siger vi. Snemand! Ja, det passer også med antallet af bogstaver. Snowman. Du har ret. Næste, godt. Det er et nøglehul. Ja, for er du god. Et nøglehul, selvfølgelig. Key og hole. Keyhole. Du er virkelig du er god, ja. Sofia. Det er en... Hvad er det? Det er en træt, det er en træt mand. Åh, oh, det er en, der går i søvne, tror du ikke? Sleepwalking, tror jeg. Okay. Sleepwalking. Altså gå i søvne, ikke? Det var rigtigt. Ej, godt. Det næste, det her, det er... Hvad er det? Det er noget med at regndråbe og stå på ski. Is. Ski. Nej. Is. Is-ski. Nej. Det er et eller andet med is, ved jeg, tror jeg. Men det er jo en vanddråbe, det ja, her. Ja, og så bliver den frosset til is. Waterski. Ja, vandski. Vandski. Sådan. Det er kærlighedsmusik, eller? Kærligheds... Ja, jeg tror, du har ret. Love song. Love song. Tror du ikke? Love. Jo, love song. Det passer. Det var godt, mand. Oh,
Det er noget med kolde fødder her. Det er nok snow. Ja, snow. Snow. Bigfoot. Ej. Bigfoot. Snow. Snowfoot. Snowfoot. Snowfeet. Ah, hvad kan det være? Fodspor. Altså, det er snow, ikke? Snow. Bigfoot. Prøv at læse det. Snowfeet. For der er jo to fødder. Sniff. Næste, det er... Hvad er det? Ikke et grantræ, det er... Det er noget med et træ, ikke? Et grantræ, der brænder. Et grantræ, der brænder. Nej! Ja. Hvis man har hugget brænde, så brænder man det. Oh. Hvad hedder det, hvis man hugger et træ? Hvad er det der? Er det ikke et... Bål. Bål. Det er noget med fire til sidst, ikke? Vi er enige om, det er noget med fire til sidst. Og hvad er det her? Det er jo et, juletræ. Det er et grantræ. Det er med et R her. Brænde. Brænde? Ja. Det er noget, der skal brænde, ikke fire? Og forest, selvfølgelig. Der, sådan. Forest fire. Det er en skovbrand. Skovbrand, skulle der stå. Det er en kom. Altså, der bliver jo ikke en skov ud af et træ, vil jeg bare lige sige. Det er den kode. Det er en kode? Kode, tror jeg. Hvad er det? Det er en lock. Lock screen. Altså en låseskærm. Du ved, ligesom du har på din telefon, ikke? Det var rigtigt. Nej, hvorfor har vi fået den her igen? Jeg har et hint her. Vi har fået den igen. Nej, ja, det, nå, det er den nedad. Det er bad luck. Bad luck. Bad luck. Bad. Det er dårligt held. Det var rigtigt. Ja, hvor godt. Og der er noget med en edderkop. Spider web. Spind. Ja, edderkop spind. Spider web. Spider og web. Yes. Det var rigtigt. Ja, hvor godt. Det næste, det er en noget med julegave. Nej, vent, hvad er det der? Nå, det er en postkasse. Gift. Nej, det er et brev. Det er sådan... Ja, det er sådan en seddel, der sidder på. Altså, det er en gift i hvert fald. Gift. En pakke. Og hvad søren er det der, Sofia? Gift. Oh, tag hintet, mand. Du skal tage dit hint. Sofia har det hint på sin skærm. A. Et A her. Gift. Hvad søren er det der? Vi tager den her. T. Ej, T. Den havde jeg gættet jo. Så lad os have A. A. Det var den, jeg har. Det er det, du har. Det havde du også. Sofia. Det kan vi ikke bruge til noget. Åh, nu ved jeg det. Sofia. Gift. Tak. Sådan der. Gift tag. Ej, det var svært. Det var rigtigt. Ja. Okay, så ved vi det. Det er tag. Du, det flaske. Det er jo en baby, ikke? Baby... Baby bottle. Baby bottle. Way. Nå, hvad så? Music. Det er noget med nogle briller. Glasses. Hvad er det? Det er briller, ikke? Og noget med musik. Ej, kom nu med et hint. Det kunne jeg altså godt bruge her. Der er et hint her. Åh, det er noget med noget. Brille noget. Nej, det har ikke noget. Er det C? Notes. Det må være noget med noder, tænker jeg. Notes. Vi må have et hint. Nå, jeg får et hint om 7 sekunder, og Sofia får et om 9 sekunder. Så. Jeg vidste godt, det var det næste der. Hvad får du? U. Et U? Okay, det havde jeg ikke gættet. Altså, Sofia har et U her. Ej, Sofia, den er svær, den her. Jeg har et hint. Jeg skynder mig over at tage hintet her. Ej, det var det U, som Sofia allerede havde i forvejen. Okay, nu får vi et hint hver. Så nu krydser vi fingre, for nu har vi virkelig brugt lang tid her, synes jeg. I? Jeg har ikke fået noget endnu. Først om 5. Jeg fik et I der. Sofia, hvad har du fået? T. Itu. Okay, ITU. Så mangler det sidste. Så mangler vi bare det sidste. iTunes. Nå, iTunes. Ja, det var lige iTunes. iTunes. Ja. Arh, det var også strengt, fordi brillerne er jo ikke øjne. Nå, så går vi videre. Festhus. Party house. House party. Oh. House party. Ej, det var en snyder en, den her, synes jeg, med solbrillerne der. Ja. Næste. Love boat. Nej, kaldesbåd. Nej, en kajak. Nej. Det er altså en love boat, det her. Det er det der franske brød. Hvad hedder det? Det hedder franskbrød. Nej, det gør jeg. Jo, det hedder franskbrød. French. Åh, det er French toast. French toast. Det er en mand. Tror du ikke, det er en cow? Er det en pige, cowboy. Det der? Cowboy. Åh, cow. Boy. Ja, du har ret. Jeg var lidt i tvivl om, det var dreng eller pige. Cowboy. Åh, nej. Vi har nået 25%. Hold da op, Sofia. Cowboy bukser, boy. Sådan. Nej, Sofia tager lidt af mærken. Hun sagde, cowboy bukser, boy. Det er jo de der... Det er lovebirds. Angry birds. Og lovebird, det er faktisk sådan en fugl, som Manne har. Det kalder man faktisk en lovebird. Det er en dværgpapegøje. Sådan der. Det er en... Hvad er det? Sort cat. Black cat. Black cat.
Black cat. Black. Cat. Jo, den er god nok. Sort cat. Black det er, cat. Det er... Hvad er det? Rocket? Når den skal til at lette. Ja, det er rocket fuel. R-O-C-K-E-T. Altså en raket. Og F-U-E-L. Ja. Yeah. Den næste, det næste. Er... Det er noget med et æble og... Apple candy. Nej. Candy. Sorry. Candy apple. Ja, yeah. Candy apple. Er det rigtigt? Ja. Yeah. Den næste, det er... Det er noget med... Regn? Rain? Boo! Rainbow? Oh, ja, selvfølgelig. Rainbow. Rainbow. Ej, hvor er du god, Sofia. Rainbow. Yes. Den næste, det er en solsikker. Ja, det er det. Og ved du, hvad den hedder på engelsk? Den hedder Sunflower. S-U-N-F-L-O-W-E-R. Næste. Starship. Ej, for det er ikke et skib, vel? Ja, det er en starfish. Oh, starfish. Hey, nu kører det altså for os. Det er en... Corn dog. Det er noget mad. Corn dog. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for noget mad. Det ved I måske. Skriv noget i kommentarerne, hvis I ved, hvad en corn dog er. Ja, det er noget med baby... Græder. Ja, noget med noget larm. Wah, wah, wah. Larm ud af baby. Der får skæld ud. Ja, baby... Baby... Bobby. Baby talk. Ja, baby talk. Sådan. Så, det næste, yes. Det er... Hvad er det? House run. Nej. Nej, der kan ikke stå house. Home run. Ah, home run. Home run, det er jo, når man spiller baseball, og man skyder bolden ud af banen. Så home run. Ja. Så har vi en baby igen. Baby shower. Baby shower, det er jo det der, man holder, baby når man skal fejre, man skal have en lille baby, ikke? Baby shower. Ja. Og hvad tror du, det her er, Sofia? Det er, når fjernsynet går i stykker. Fjernsyn på to bogstaver. Gnist. TV. TV. Og hvad er det her? TV. TV. Star. TV-stjerne. Ja. Nå. Og hvad? Åh, det her, det ved jeg også godt, hvad er. Avisbud. Ja, og på engelsk hedder det a paperboy. Ja. Mm. Så har vi... Snemu. Åh, ja, du har ret. Snow Angel. Snow. Snow Angel. Hvor er du god, mand. Næste er en kyllingesuppe. Ja, chicken soup. Chicken. Ja. Åh. Oh. Klokkesæt, nej. Ja. Hvad er det rigtigt? Det her, det er middagstid, ikke? Dinner time. Ja. Sad. Hvad kan det være? Trismusik. Ja, sad... Music. Det kan der ikke stå. Det er fire bogstaver. Sad tune. Sad tune. Sad... Nej, det ville også være for nemt. Sad song. Ja, yeah, sad song. Godt så. Nå, hvad er det her? Mobiltelefon. Nej, det var ikke en telefon. Det er noget med en bil i... Bilstrand. En bil i swimmingpoolen. Og carpool. Carpool. Det var godt. Det er... Oh, jeg fik lige et hint. Det er keynote. Ja. Hej, hej. Keynote. Nå, kan du ikke finde afsted? Hej, hej, pige. Hun siger, hun ikke ved det. Ja. Sødt for dig, pige. Luftpistol. Ja, det tror jeg, du har ret i. Air gun. Luftpistol. Yes. Er det Dracula, det der? Dracula. Nej, det var det så ikke. Det er Batman. Det er Batman. Batman. Og det her, det er en sort fugl. Hvad tror du, det er? Jeg tror, det hedder Blackbird. Blackbird. Ja, så kan du lige tage hentet på vejen. Det er et stop. Det er stopur. Stop watch. Ja, og hvad er det? Kage. Musical, nej. Kage. Birthday note. Nej, hvad er så? Fødselsdagssang. Fødselsdagssang. Ja, yeah. Birthday song, selvfølgelig. Birthday song. Nej, hvor er vi gode, Sofia. Det kører først, mand. Fuldmåne. Nej. Solfuldmåne. Måneskin. Moon light. Ja. Oh. Skole, klokke. Er det ikke en kirke, det der? Church bell. Det der briller. Skibriller. Ja, skibriller. Ski, er det... Glass. Glasses. Ja, den er god nok, man. Controller. Det må være game time. Tror du ikke det? Game time. Ja. Det er cirkusklovn. Cirkusklovn.
Du har ret, du har ret, Sofia. C-I-R-C-U-S og clown. Det var rigtigt. Yes. Næste. Snibbold. Snibbold. Ja, du har ret, snibbold. Snowball. Snowball. Hvad har vi så? Værktøjskasse. Ja, værktøjskasse. Toolbox. Toolbox. Tool og box. Yes. Ej, hvor det kører. Stjerne og starlight. Starlight. Ja. Og jeg har fået et hint her. Det snupper jeg der lige med på vejen. Chokolade. Eller chokolademælk. Ah. Nej. Chocolate milk. Okay. Hvad er det? Ild og en... Postkasse. At det må være noget med fire, ikke? Fire mail? Fire mail? Nej, det kan da ikke stå. Fire... Det er jeg ikke lagt. Det må være noget med fire. Firebox? Firebox? Nej, det virker heller ikke. Hvad søren kan det være, hvis ikke det er en postkasse? Det er der en postkasse, ja, det er det ikke sådan noget, hvor de brænder brev? Åh, vent lidt. Burn? Måske skal der stå burn? Hvad er det? Ja, det er også, eller det er et bål, ikke? Burnbox? Jeg ved ikke, hvad det er. Skynd dig over at tage det hint. Vi har brug for det. A. Et A? Et A der? Altså, der skal nok, der skal stå mail. Jeg fik også et hint. Jeg håber bare ikke, det er A'et. Åh, det var ikke. Nej, ja, der skal stå mail. Ja, der skal stå mail her, ikke? Mail. Og hvad skal der så stå foran der? Hvad er det? Hvad er det? Hvis ikke det er ild? Fire eller burn. Hot. Hotmail. Ah, hotmail. Hotmail, selvfølgelig. Ja, ja, ja. Varm post. Og det her, det er tordenvær. Ja, det er i hvert fald thunder. Tordenvær. Lightning. Mm. Bad weather. Nej, jeg kan ikke regne det ud, du. Thunderstorm. Det. De siger thunderstorm. Det er rigtigt. Vi tog deres... De skrev det selv til os, man. De skrev det til os. Ja, sådan. Tak, piger. Hvad siger I til det her? Påskeharen. Easter egg. Easter egg. Easter egg. Det, jeg så en af pigerne sagde Easter egg. Hvad er det her? Det er noget med... Stjerneskud. Hvad? Stjerneskud. De siger popstar. Popstar. Ikke det? Jo, det er popstar. Pigerne hjælper os. Det er rigtig godt. Vi er halvvejs. Star money. Star money. Star. Star. Ja, star money. Det kunne det godt være. Nej, det er det altså ikke, du. Hvad søren kan det være? Okay, der er vinger på... Der er vinger på de penge der, ikke? Ja. Hvad søren kan det være? Har du et hint? Du har et hint? Skynd dig at tage hintet. B i midten. Et B i midten. Et B der. Nå, Starbucks. Ah, Starbucks. Starbucks. Jeg har et hint her. Vi har et hint. Og det siger et O der. En eller anden rød ting der. Bus. Er det en bus, det der? Stop. Bus stop. Ja, yeah, boss. Stop. Du har ret. Baby feet. Babyfod. Eller hvad? Baby. Det er noget med baby, ikke? Baby. Ja, feet. Men det kan der ikke stå. Det, der skal altså... Der er et bogstav mere på. Baby steps. S-T-I-P-S. Hvad har vi her? 7... seven. Ja, 7 up. 7 up skal der stå. 7-11? Nej. 7 up. Hvem kan det da? Catwoman. Tror ikke, det er det. Catwoman. Hold da op, Sofia. Jeg tror, skal vi sige, at vi slutter ved 50%, så har vi nok nået 100 baner. Vi stopper ved bane nummer 100. Skal vi ikke sige det? Hvad er det? Det er noget med hot... Åh, det er hot chocolate. Ja. Hvad er det her? Det er noget med water gun. Tror du ikke det? Jo, det er det. Water gun. Sofia, vi slutter ved bane nummer 100, tænker jeg. Fordi, hold da op, det er langt spil, det her. Det er noget med... det er noget med wedding... Nej, hvad søren er det? Det er noget med en ring, ikke? Jeg har giftes. Giftes. Jamen, det hedder en wedding ring, men det synes jeg bare ikke, der kan stå. Far, der hvor man gifter sig. Hvor er det henne? I en kirke? I kirke. Det hedder jo ikke en kirkering. Jo, det var wedding ring. Familiefoto. Ja, du har ret. Familiefoto. Family picture. Picture. Yes. Spørgsmål nummer 95. Dørklokke. Dørklokke, ja. Door. Door. Clock. Door bell. Ja, så mangler vi ikke så mange baner, Sofia, før vi har nået 50%, så er vi halvvejs. Hammer. Hammer time. Den er god nok. Så har vi en jordklode med sådan en her. Hvad er det? World Peace. Ja, hvad er det? Månefisk. Moonfish. M-O-O-N-F-I-S-H. Månefish.
Og hvad er det her? Wedding date. Er det sådan her? Wedding date. Ja, det er det. Skal vi lige klare... Vi klarer lige nummer 100 her. Skibukser. Ski pants. Ja, Sofia. Så klarede vi spørgsmål nummer 100. Og mere end 50% har vi klaret os igennem. Hold da op, det kommer til at tage lang tid, hvis vi skal spille hele vejen igennem. Så det gemmer vi til en anden god kamp. Men håber, I synes, det var sjovt at følge med på denne her video. Hvis I kunne lide denne her video, så skulle I tage at se denne her op. Minder lidt om denne her, og var rigtig, rigtig sjov at lave. Tak fordi I så med, og husk at like videoen, husk at abonnere, så ses vi bare næste gang. Hej. Hej.